Skyd over til venstre, ikke? Der skal bare så lige. Ja. Ikke? Og ellers flot chancement. Så skal jeg køre videre. Nu kommer du tilbage til igen. Find kontakten. Eller op. Sådan, nemlig. Det kan du op, ikke? Og vær skråt igennem. Det er flot, at du går forbi hernede, for den er fuldstændig blind der. Jeg kan ikke se det. Godt. Og så videre, kom. Den går over til højre. Sådan. Og vi er venstre. Venstre. Ja, venstre. Rigtig. Venstre tøjle. Sådan. Så når du lige ud. Ja, kom igen. Væk det op. Sådan. Væk det op. Rigtig. Nu lægger du chancement på langsiden her. Så er det jo så højre. Højre tøjle. Højre ben. 2, 3, 4. Videre. Du sidder bare så lige. Og lad os ikke til. Så videre. Nu kommer du selv lidt ud af balance, fordi du ikke helt forstår, hvad jeg mener. Bare skridt videre. Det skal nok gøre det. Du skal bare blive siddende. Og så skal du tage en halv arm i højre tøjle. Og lægge din højre ben tilbage. 1, 2, 3. Dut. Ja. Så videre. Lad os ingenting. Om igen. Kontra igen. Ja, kontra. Godt. Så er du videre. Kommer du bare igen. Du skal bare turde lægge dit ben tilbage og trykke. Ikke? Du skal bare sidde lige. Kig, hvor du skal hen. Kig herned. 2, 3, 4. Ja, sådan. Ikke? Hvor svært det er. Godt. Så videre. Så når du skråt igennem og laver dit chancement, og du kigger kun der, hvor du skal hen, så du ikke flytter dig. Tag din bold. Lige få den igen. Yes, sådan. Og gerne her. Gerne her. Sådan. Og det er gennem kroppen. Hvis det ikke er det gennem kroppen, så er der lidt mulighed for, at du kan se rent. Fordi det skulle da motoren, der sidder der bag i, der beder den over byen, ikke også? Så kigger du, hvor du skal hen. Og så er det jo så venstre ben, du skal have tilbage. Kig, hvor du skal hen. 2, 3, 4. Tryk. Ud videre. Ud lige. Du ved ikke lige. Ud lige. Så lad være med at bygge. Kom kontra. Fortsæt i kontra. Er du her? Så kommer du på langsiden. Den skal være lige for dig, ikke også? Venstre tøjle. 2, 3, 4. Venstre ben. Og lige. Pas på, at du ikke trækker for meget. Du holder lige. Og fortsæt kontra. Så kom igen. Det gør ikke noget. Videre. Ja, rigtigt. Ja. Okay. Godt. Kom her. Ja. Kommer du chancement på næste langside? Ikke træk i venstre. Du må ikke trække i tøjlen, så du kigger til venstre. Du får lige så meget fat i højre, så det bare lige. Ja, med her. 2, 3, 4. Venstre ben tilbage og tryk. Tryk igen. Ja, rigtigt. Godt. Igen. Skråt igennem. Der er du chancement skråt igennem. Højre tøjle. 2, 3, 4. Højre ben og tryk. Ja. Igen. Du er ikke sådan helt 100 på, hvornår du skal ligge hjælpen. Hvis jeg nu tæller, så hører du efter, hvad jeg siger. 1, 2, 3, og tryk. Ja. Igen. Du kan godt trykke lidt hårdere. Du lige får den til at trykke igennem, så det gør ikke noget. Og du kan lige hvor du skal hen. Og du kigger derhen, så jeg kommer til at sidde skævt i dit chancement. 1, 2, 3, 4 og tryk. Tryk, vi sidder lidt. Ja. Og værs. Så lad være med at redde i orden, så kan man godt se, hvor du står væk. Ja. Så er der ikke gøre med det. Ja, rigtig. Vi ved højre ben. Sådan. Drej det lige ud. 2, 3, 4 chancement. Videre. Det kan ikke se noget. Så videre. Godt, sådan. Nemlig. Læg chancement der langsomt. Så lidt på.